calendar year. Last 16 at home in the league. They haven't tasted defeat. Referee today is Dean Whitestone. He'll be assisted by Christo Karabanov and Alex James. And Matt Russell is today's fourth official. So Leicester City get us underway and they'll attack the goal away to our right. Might be a slight difference in today. Charlton, a team who don't mind getting the ball forward in direct fashion at times. Spent much of his career as a left back, playing as the left-sided central defender for Charlton these days. Bell wearing number 17. Hamza Chowdhury played in the Championship playoff final on loan at Sheffield United in May when they lost at Wembley to Sunderland. On the bench there, Alex of Wout Faes, Ricardo Pereira, the club captain, Harry Winks. Leicester corner, taken short here to Monga. Fatawu, excellent cross. No appeal for the penalty as Okoli went to grab. Soumare. They were trying to get Ramsey on. She didn't get back on after that treatment to his nose, but the Charlton right back is on the pitch now. Chowdhury. Fatawu. Really good width in the Leicester attacking play. Two lightning quick wingers in Fatawu and Monga. Chowdhury. This is Campbell. He's not short of pace either on the left of the Charlton attack. Feels for offside and flag up against Miles Leaburn. Good ball from Coventry. Nice take on the half turn as well by Doherty. This is Apter. Jeg er tilbage til januar måned for at finde den seneste Leicester udsejr. Det var fraværet af Bilal El-Khanous er jo sådan en rimelig bevis på, at han skal Bilal El-Khanous blev taget ud i pausen imod Brent til en stor Premier League-klub. Tottenham har også været nævnt, og nu de missede Esse, så kan det også være, at de igen vil være interesseret. Eller målspark. Campbell lige ved at smutte igennem. 4 point til Charlton, 3 til Leicester. Men det er jo altså en meget lang turnering, så der kan ske utrolig meget. Der hvor der måske er noget undervejs for hjemmeholdet. Der er noget farligt. Er med for tredje gang fra start. Som sagt, altså et mandsaftale, der kører frem til 2029, men det kunne altså meget vel være sidste eller deromkring kamp for Leicester. Leaburn vinder duel med Okoli, men ikke med Vestergaard. Ja, det er stærkt. Det er Miles Leaburn, det her. Ayew. Der har været relativt meget boldbesiddelse til Leicester, men det er Charlton, der vel har haft de bedste muligheder, uden det som for alvor er blevet farligt. Der er ikke nogen af de to keepere, der som rigtig har skulle i aktion.
ganske imponerende, og der var jo også en lang periode under Alan Kirbysley, hvor det så rigtig godt ud. Blandt andet med et par gode danskere. Claus Jensen, Dennis Formedal, Stefan Andersen, målmanden. Frispark på onsdag. 1-1 efter det første opgør i Schweiz. Følg med, vi sender på Viaplay og 3+ selvfølgelig der. Man kan også se deres kamp i morgen imod OB. Frispark. Tsavo. Hvis der går op i duel med Liburn, det er nok også en af grundene til, at Liburn er valgt, så man kan udfordre i luftspillet over for Vest. Så meget til ham. Tidligere West Ham-spiller. Det er altså ham, der skal skære med foran forsvaret og også være med til at bygge op. Nu skal de ikke sætte 2 bolde i gang. Chowdhury er også klar til at tage et indkast, ligesom Fatabu gjorde. Soumaré hammer vi heller ikke så meget til, den centrale midtbanespiller hos Leicester. Yuta Thomas, Amonga Jones. Der er en due, som hygger sig inde på plænen, var lige ved at blive ramt. Det må være noget meget lækkert at spise for den lille due her. Måske jeg vil finde en anden plæne og få min frokost på. En kamp, som Charlton faktisk godt kunne have vundet. De har gjort det til en helt formidabel start med 2 sejre i 2 kampe. Men de skal alt lige mest koncentrere sig om ikke at rykke ud igen. Det er målet for sæsonen. Her er Oliver Skip. Der er mange, der sidder og lurer på, om de ikke skal have en central akse med de 2 tidligere Tottenham-spillere, Winks og Skip. De 2 spiller stort set aldrig sammen. Soumaré bliver ofte foretrukket, og så har han som en af de 2 som makker. Og hvor mange af de 3 der bliver, det finder vi også ud af, om der er nogle klubber, der kommer efter dem. Jeg tror principielt set, at Leicester er villig til at høre på tilbud fra alle. Det der glimrende ting lige før, at Casey kan finde Sonny Casey. Han er også ny i klubben, kommet til fra Blackpool også. Edwards fremsvinger hjørnespark nummer 3 til Charlton. De er lidt mere direkte i deres måde at spille på, Charlton. Jeg synes egentlig, de gør det ganske fint. Det er ikke sådan lige velpoleret det hele, men Murray Bell op til Campbell. Så mangler der lige præcision, men de er lidt heldige her. Bolden ud til Apter. Liburn er ikke på plads derinde. Mulighed for Tyrese Campbell. 2 mænd over for sig. Han skyder. Connor Coventry. Det der var bare en... Så Kompany indad skruet bliver det tæt ind under... Skolarczyk får sig et frispark. Bliver løbet ned af Liburn. Prøv lige at se den her. Skruer ud af. Op imod krogen. En god første berøring for Vatau, mister bolden til Campbell her. Ja, det
Det er små marginaler, der afgør, om den bold når frem. Det kan være, der kommer flere her. Helt over imod Campbell. Det kan han godt nå. Gør det også. Tilbage til Edwards. De hætter det meste væk og lidt til de to store, Okoli og Vestergaard. Det er måske en anden måde, de skal prøve at smide på Vestergaard. Leicester, der øvrigt i den forgangne uge lige har solgt Casey McAteer til Ipswich for noget, der ligner 12 millioner pund. En af klubbens egne, her hvor der ikke er præcision nok i fremlægningen fra Campbell. Der bare er klubber, der kommer ind og tilbyder gode penge for nedrykkernes bedste spillere. Det er jo så lidt sjovt, at det er en anden nedrykker, der henter Casey McAteer, men jeg tror, økonomien hos Ipswich er noget bedre, end den er hos Leicester. Leicester, der jo øvrigt også risikerer at få fratrukket point i løbet af den her sæson, har været sådan lidt i kampolage med den næstbedste engelske række i forhold til at miste point. Det var allerede det år, de rykkede op, og der var snak om, at de kunne have mistet point. Vi får se, hvad der sker i den sammenhæng. 4 ekstra minutter lagt til på The Valley. Fortsat målløst imellem oprykkerne i rødt og nedrykkerne i blåt. Desværre indlæg i den højde. Jeg ved ikke, om han rammer Edwards i ansigtet her, hvor det er Chowdhury, der ligger ind. Der er jo heller ikke nogen Jamie Vardy. Stoppede i klubben i forbindelse med nedrykningen og leder i øjeblikket efter en ny klub. Helt i starten af sommeren var Leeds også nævnt som en mulighed. Og han er jo altså uden kontrakt i øjeblikket, så han er ikke afhængig af, at det skal være, mens transfervinduet fortsat er åbent. Han vil kunne skrive kontrakt med hvilken som helst klub når som helst. Der vil formentlig ske noget. Også højt kan blive svært for Leicester. Some watery sunshine above the valley. One win, one defeat. And they're already out of the Carabao Cup. They were beaten by League One Huddersfield on penalties. Leicester, first round tie. Edwards lever endnu for Charlton. Casey. Så Clowley apter med. Indlæg, som Okoli kommer på. Campbell. Afslutning. Mere Campbell. Og for Chowdhury bliver til hjørnespark nummer 8. Ja, det er en kamp, som også lever bedre her i anden halvleg. Det er jo altså også tit, når der kommer scoringerne, så sker der et og andet. Come on, you Reds. Vi smider den ind med det samme. Det er lige før, der kommer lidt problemer her. Stolacic i anden omkeeper. Og det vil altså være første gang siden januar måned, at de vinder på fremmed græs. Leicester, hvis det lykkes. Nu er både Jeremy Monga og også Lewis Page skulle mærke, at de var oppe og spille blandt voksne nu. 16 og 17 år gamle er de to. Kunne være blevet rigtig, rigtig giftig. Campbell over for Soumaré. Ja. En lille smule tilbage i banen. Her er han. Charlton fans ned mod Leicesters. Leeburn, han er ikke super hurtig. Jeg kan godt se, hvorfor han er valgt frem for Kellman. Men han mangler noget i hurtighed.
8 mål i 45 kampe i League One i sidste sæson for Blackpool. Les Botrats. Og et par gode spændende offensive spillere siddende ud. Charltons forsvar, som også skal have ros. Han havde jo altså holdt nullet i 2 kampe op til det her. Det er ganske svært at score mod. Der har været virkelig svære at besejre her på The Valley. Mulighed ved at opstå. Leeburn skal have sluppet bolden og komme ind i feltet selv. Apter på højre. Nej, han skal have den til venstre. Han bliver tvunget ud til sit højre ben. Det er ikke lige så... Han kan fornemme, at der godt kunne være et mål mere i det her opgør. Leicester skal ikke vide sig sikker. Her kommer der måske noget fra Conor Coventry. Sagt 11. hjørnespark. Belt. De formår at holde et tungt pres. Charlton, masser af hjørnespark. Det er aldrig sådan rigtig super farligt, men lige pludselig så kan det være, den er der. Ramsey ved, hvor der skal scores inden, og se, hvordan de bliver placeret på banen. Det ser ud som om Campbell i hvert fald rykker over i modsatte sider af højre kant nu. 20-årig debutant. Og så være ved at vinde på en svær udebane. Godt nok både en oprykker, men ikke desto mindre. På et tidspunkt var jeg måske også lidt presset. Sejren der. Kelman kan ikke få det helt til at stemme. Husk også, at der efter 48 minutter sikke en træffer. Måske hans sidste.